sådan noget, så satte han op ude. Starten med 3, 4, 3, Jensen, hvor spiller rundt på banen. Og starten med 4, Adamsvang. Olesens kolde klang i slutsen. I det niveau, As er kåret hængs, opholdet hos Tobias, og optaget i dansk barn hos Springhist og Drab. Og den efter lille hængs en favorit As, moren er Fidu As, og vi bruger Helle H, hvor faren er Cecil, så giver As for sin lille hængs. Og hvor moren der er Feline As, men er det Skoppe, ved i status. Og sin tredje led, finder vi en hjemme hoppe, der er Florens As. Thank you.